Efter en lang, lang vinter, der ligesom det er drenge og kæmper til det sidste, kan vi nu endelig igen byde velkommen til topfodbold i Viasat Sportsdivisionen her på Vejle Stadion. Sidste weekend blev mere end 3 point, og i dag skal der 3 mere i kassen. Holdvejene i dag er drenge B-hold fra VB, og dagens maskotter er minibuddrengene også fra VB's egne rækker. Modstanderen i dag er sidste sæsons overraskelse fra HIK. Indeværende sæson er det foreløbig blevet til en 12. plads. HIK stiller op som følger. Nummer 1, Stefan Cabanolo. Nummer 3, Kenneth Tange. Nummer 4, Kasper Filmark. Nummer 6, Jesper Duelund. Nummer 7, Jesper Koldsen. Nummer 8, Morten Kirk. Nummer 9, Brian Andersen. Nummer 11, Danny Andersen. Nummer 15, Lasse Metz. Nummer 17, Emil Dyr. Nummer 20, Frederik Gumpel. På banen, Peter Andersen, Kamal Bilzai, Niels Frederik og Erling Laban. For VB stiller nummer 1, Thijs. 4, Jakob. 8, Kim. 9, Nikolaj. 13, Ulrik. 14, Lennart Lynge. Nummer 16, Zlatan. 17, Henrik. 18, Ulrik. 20, Izzy. 22, Henrik. Poenget har VB, Stig Olesen, Jesper Olesen, Adesina Laval og Lasse Nes Hansen Kronborg. Dagens dommer er Stefan Knudsen, linjedommer Jakob Hennig og Ole Kronlykke Hansen. Hovedsponsor for VB er topfinansieringen, EDC Erhverv, Belinde og Rutter Sørensen. Dagens sponsor, Skytterhuset Vejle. Sejrsponsor er Sønding Vissing, Stalinventar for Brændstof. Med ønsket om en rigtig god og færre kamp, vil vi gerne byde velkommen til spillere, træner, ledere og fans fra HIK, samt velkommen til publikum på stadion, The Crazy Ranch i Blok D, og sponsorer de nyrenoverede lounge-lokaler. Hey!
Hey!
Yeah.
Der var advarsel til HIK's nummer 7, Jesper Koldse. Husk at du bestemmer på kampens spiller. Kuponen købes ved indgangen. Det er muligt at vælge en spillertrøje. Thank you.
Thank you.
Reparerede retten til at rykke kurs nummer 20, Frederik Gumpel. Thank you.
Thank you.
Tribunerne tilbyder Vejle Boldklub medlem af The Crazy Reds sæsonkort til fordelagtige priser. Pris for voksne er 300 kroner, og pris for børn under 18 år er 100 kroner. Sæsonkortene kan købes i Crazy Palace og i Bakkevognen i forbindelse med kampen. Til udekampen mod Herfølge i næste weekend arrangeres der bustur. Tilmelding kan ske på telefon 75 82 54 55 i hverdag i tidsrummet 8-16.30. Du kan ligeledes tilmelde dig via mail på info@bb-fan.dk. Husk også, at du kan stemme på kampens spiller. På indgangen kan der købes kuponer. Du kan vende spillertrøjen. Som den første klub i Danmark præsenterede Vejle Boldklub sidste år verdens førende program inden for teknisk træning, Curver-coaching. Curver-coaching er grundlagt af hollænder Wiel Curver i 70'erne, og er i dag metoden anerkendt af både UEFA og FIFA. Metoden benyttes overalt i verden, og store klubber som Bayern München, AC Milan, Real Madrid, Arsenal og Manchester United har i flere år benyttet Curver-coaching. Derfor var det noget af et skub, da Vejle Boldklub sidste år kunne invitere drenge og piger fra hele landet til tekniske fodboldcamps i samarbejde med Curver Coachings skandinaviske afdeling under ledelse af australieren Brad Douglas. Denne succes gentages tirsdag den 11. april, hvor VB i samarbejde med Curver Coaching byder på endnu en teknisk træningsdag. Der er mere information at hente på VB's hjemmeside. I februar lancerede DBU konceptet Holdninger og handlinger, den nye måde at tænke og spille børne- og ungdomsfodbold på. Konceptet går fint i spænd med Curver-coaching, og derfor ønsker vi i Vejle Boldklub at være en forgangsklub på den måde at tænke og spille børne- og ungdomsfodbold på. Her i pausen vil VB's tekniske træner Søren Juhl og Hans Hansen sammen med 8 VB-drenge på 6-7 år præsentere et lille eksempel på teknisk træning efter Curver-metoden. Ja, driblinger og finter har stor betydning i moderne fodbold, i det holdene bliver bedre og bedre til at organisere sig defensivt på banen. Derfor er det endnu mere nødvendigt at give vores spillere værktøjer, der gør det muligt for dem at overspille de organiserede forsvar og komme frem til målchancer. Det
det drengene er i gang med i øjeblikket, det er boldbeherskelse. Det er hele fundamentet i curve-coaching-metoden. Så vil Osan fra VB lige vise lidt tricks. Prøv at trække lidt her ud, Osan. Og det er selvfølgelig tilladt at klappe. Det er en af filosofierne bag curve-coaching, og opmunter både eller børnene hele tiden. Metoden, det er at begynde at bygge finder på. Og det vil drengene vise nu. Jeg synes, vi skal give en kæmpe hånd til de 8 drenge, der stillede op og ned.
Du bist ein guter Herr! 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 Du bist ein
Jesper Bilmark Nordviger. Og den sejrsponsor Søndervisningsstillingen tager Brastrup. Udgår nummer 13, Ulrik Valle, og indkommer nummer 10, Alessine Laval. Og HK har også foretaget sin første udskiftning. Ud af gået nummer 17, Emil Dyr, ind er kommet nummer 21, Erling Ellerand. Bye.
Thank you.
Thank you.
Man.
VB foretager sin anden udskiftning udgår nummer 18, Ulrik Johansen. Indkommer nummer 23, Lasse Nissansen Kronborg. Thank you.